Hej, det er Nissen Vestbjørn, og velkommen til Supreme. Og I ved sikkert ikke, hvad det er, men lige nu er jeg på min server. Der er en Mr. Redstone, der er en stor kuppel. Vi står på, ja. Hvad I så end skulle tro, det var. I finder ud af det. Har I nogensinde set det her skilt på min server? Ja. Det er Supremes logo. Som står på står til alle de mob-arenaer, som vi befinder os på her. Der er en masse mob-arenaer på min server, som er begyndt at rigtig kæmpe og spille mod monstre og zombier og alle de her forskellige ting. Og det er vildt sejt. Nu kommer vi lige behind closed doors. For nu vil det vise et rum i Redstones vidunderlige verden. Det her, det er X-Ray. Zombiekun X-Ray. Den med alle skeletterne. Der er en del teknik, der er brugt til den her. Og nu skal jeg skulle bevare en kødvar. Jeg optager her, bare lige så ved det. Og jeg vil vise jer nogle få basale elementer. Og nogle få ting, hvordan det er, jeg egentlig bygger de her ting. Fordi at der er mange, jeg er sikkert på, at der er mange, der vil vide Supremes hemmelighed. Hvordan bliver de her ting til? I får svaret lige her. Det her er en stor flade verden. Det er en stor flade sandstone verden, som jeg vil vise jer de her forskellige ting til. Og upti, I kan se det. Deep underground. Det er godt. Nu vil jeg vise jer, hvordan jeg bygger de forskellige basale motorkomponenter til mine store sjove mobberinder. Bare lige for at give et indblik af, hvad det egentlig er, vi går ud på den her mobberinder. Jeg ved, at der er en del af jer, der gerne vil vide, hvad det egentlig er, hvad mobberinder fungerer og hvad der er ud af det. Først starter vi med at gøre sådan her. Denne lille, meget simple bygget enhed, den der skal over 2 ticks. Ja. Er motoren til alle mine mobberinder. Det er hemmeligheden bag mine mobberinder. Så vi bygger lige en masse af dem. Lad os sige, vi bygger 3. Så har vi 1. Her der har vi 3 af dem. Så laver vi den her lille vinde. Vi kan tage den hele over. Og hvad det? Vi er faktisk færdige. Det er det motoren til alle mine mobberinder. Smart. Og aktiverer den skal vi bruge en delay clock. Det er jeg da ikke ved, hvad det er. Det er lidt en delay clock er en lille tekmaskine, som er basalt. Og det kommer tilbage. 3 ticks. Det er 2. Jamen, der er der sgu ikke galt. Bang. Så laver vi en knap. Så. Nu skal jeg vise jer noget. Det her er min... Nu kommer vi til en del. Det her er min helt specielle form for delay-klap. Som er en maskine, jeg har opfundet selv. Men... Jeg har taget idé fra Codeport, som også laver mega sejt. Jeg tror faktisk, det lyder sådan her. Hvad ved jeg? Så nu ser vi, at det, er vores, det her det er vores display. Og det er ganske simpelt. Når der kommer en restimpuls ind her, aktiveres den. Jeg ved ikke lige, hvorfor den aktiveres 2, men ja. Sådan her. Sådan her. Ja. Det handler om delay. Som du kan se, jeg skal den være på 1 tick og adkomst til 2 tick. Det kommer an på, hvor mange levels man får ad gangen. Det kan jeg lære her. Hvis den er på 1 tick, bang, så får man 1 level ad gangen.
Listen er på 2 ticks. Så får man 2 levels ad gangen. Og er den 3 ticks. Så får man alle levels ad gangen. Så det kommer an på, hvor meget level halløjse man skal have. Jeg har den altid sat til 1. Man kan også sætte den til det her, men jeg er ikke ret sikker på, ja. There we go. Så det er det ganske simpelt. That's pretty awesome. Så hvad med at vi har vist jer, hvordan jeg timer mine runder? Nu har vi den her enhed, den er meget fin, den er god. Men jeg skal selvfølgelig også have min timer, den enhed, som der ligesom timer, hvor lang tid af runderne der er ved. Måden jeg laver den på, det er ved, at der er en masse støj i baggrunden, nu er jeg undskyld, nice. Jeg vil fjerne der. Jeg starter den med en dispenser. Og hvad gør jeg så? Ja. Skal jeg så lidt med nogle spor? Ja. Og skal jeg nu whip? Ja. Dejligt. Det er meget simpelt. Jeg laver en trappe. Så ser man en dispenser. Ja. Og så. Den der. Perfect. It's right in. Sådan. Jeg håber, I kan følge med, guys. Fordi at det er det her. Det er jo godt. Nå, vi tager ned, hvad sker. Så starter vi lige knappen her, når vi ser på den. Nu er det ikke sandt. Nu ser vi lige her. Ja. Så det her, det er basically it. Det er... hvad synes I gør? Skal vi koble dem sammen, så de rigtig ligner? Okay, så har vi en beklager, guys. Der kom lige nogen ind i rummet, som ikke skulle komme ind. Måtte jeg ud. Nå. Så har vi den her slået til den her. Det er resetten. Det er bare det, så ved jeg. Det er der, man resetter. Det er knappen. Den her, det er jo her, hvor at, lad os nu sige, altså normalt på serveren, der bruger jeg jo altid Bedrock som min knap også. Lad os sige, at vores knap er her. Så her, det er herinde, hvor, at, hvor man slår sig. Vi slår sig. Herude, der foregår der en masse andre ting. Der laver man nemlig sådan en her. Det her er en af Snorlax. Og den bruger jeg rigtig meget. Sådan er sendt ærligt, er jeg sådan noget, kobles dertil. Den her over kobles til den her, som kan kobles til de to. Den her, den skal sættes på fuld tæk. Grav her og placer dødt på lommen. Derefter kan du placere en luftblok. Så den her, den skal gå et andet sted. Den skal gå herover. Sådan. Og ja, det er faktisk basic. Den her, den skal gå over til random drops, men sådan en har vi ikke. Så det her, det er faktisk hele systemet. Den her, den skal også kobles til selvfølgelig. Den kobler vi herover. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Sådan der. Og den her, nu placerer jeg lige sådan en her. Det er den, der går til random drops. Den anden går derover. Perfekt. Hele det her, det er faktisk mit system.
det er sådan hele min tingens virker. Den her, de er selvfølgelig inde i arenaen, som vi leger herovre. Men however, her der er der en herover der er der også en vej. Den går derover til der til det system herover, som vi byggede lige lidt der, hvor monsterne de spawner. Og den her, den fylder vi så lige. Gør vi straks. Vi har glemt at bruge vores cobweb, det beklager jeg. Cobwebbet, det placerer vi her. Lad os bare sige, at vi har to af dem. Jamen, bruger normalt tre til tarmunderne. Så går vi herover og placerer en minecart ind i den her dispenser. Og så går vi over og placerer knap. Så lad os se, hvordan det virker. Og op til. Langsomt bliver den her trukket ned i kobberbød. Så lad os lige... så den er tændt så længe. Lad os lige lege, at det her det er færdigt nu. Jeg skulle glemme, hvis jeg får torches her. Det skulle flot af mig. man skal jo power raiders, ikke? Webjet. Og så bliver den reset. Den her, den beklager jeg meget, at den er sat forkert. Men den skal faktisk gå over i, den her. Den skal slutte her. Så lad os lige få den lidt tæt i stedet for. Det er en lille fejl, vi har lavet her. Jeg kløder lidt i den. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Det er det. Ellers så var den her blød, den med at bære her. Den her. Ja. Så nu har vi en på skivet her. Så lader vi så rundt den i gang igen. Så placerer vi en minecart op i den her. Der er normalt flere, den er normalt helt fyldt med stacks af minecarts. Det er ikke tit til stacks, når jeg er 18. Den er så. Sådan her. Så er den rundt forbi. Whoopty. Det hele slutter fra. Plus at den her, den nu lyser en tak mere, så nu er vi nået til runde 2. Det jeg normalt gør, det er... Den der. Jeg gør normalt sådan her, for at det skal se godt ud. Ligesom lidt indlært i noget sten eller noget. Og lad os det skal ligesom gå. Så det er 1, 2, 3. Og så ovenover her, der kan jeg fx skrive Unlock crossing room, for eksempel. Så jeg ligesom har styr på, man kan godt se, okay, når jeg når til den runde, så får jeg unlocket det. Så det er ganske, ganske, ganske simpelt, ganske veludviklet gjort, og ganske fint. Så nu har vi lavet det sådan en god parodi. Så lad os, lave nogle control spawners. Men til det, så skal vi faktisk få noget græs, hvis det gør det der. Controlled spawners betyder, control spawners betyder, at jeg kontrollerer mob spawners og hvordan de spawner. Så det der er det. Og det går godt for mig i dag. Jeg kan ikke bruge eye command. Player cannot be found. Ud. Skal der også have alting, så... Så præcis, sådan der. Vi skal bruge en mobspawner. Den er vigtig. Så skal vi bruge redstone. Vi skal bruge en redstone repeater. Vi skal bruge redstone torches. Vi skal bruge sticky pistons. Vi skal bruge... vi skal bruge græs. Fordi at vi skal spawne base. Jeg kan ikke ændre spawners. Lad os sige, vi har... vores controlled spawner. Den skal være her. Det er ikke så godt, det er, at jeg graver her ned i jorden. Og hvad ser jeg min mobspawner her? Neden under dem placerer jeg sticky pistons. Vi gør sådan her, så den der kan bygge det færdigt bag. Så nu har jeg
Så den her 1, 2, 3, 4, 5, 6. Og kombineret den her. Okay. I dog. Ja. Høres. Så nu ser det hele sådan her ud. Jeg kan gøre sådan her lige for at ja. Det ser meget skyldig ud, gør det ikke? Så heroppe, der ser vi græs, så de kan spawne. Og det ser ikke umiddelbart ud som om at de kan spawne nu. Men det kan de nu. Grisler fra. Jeg ved ikke om det virker med gris, fordi det plejer normalt kun at virke med mobs. Nå, ups. Det er ikke der græsset skal være. Derp and derp. Så. Ja, så. Upsi. Så begynder griserne straks at spawne. Og hvis vi slår sig ud af den her fra, tænk, så spawner de ikke mere. Jeg kan ikke dræbe dem. Men nu har jeg spawnet grise, så de er, så de virker sådan pretty, pretty good. Så det er sådan, så bare sådan, jeg gør. Godt, spawner de. Måden, jeg gør det på, det er fordi, at monster spawners, hvis vi placerer en her, de kan spawne her. De kan spawne her. De kan spawne her. Men det kan de. Det kan de ikke. Og hvis jeg så har valgt at væk. Hvis jeg så har valgt at lave mine monster spawner, har lavet noget rundt om dem. Sådan her. Lad os nu bare sige, at den er nede i jorden. Whoopsie. Så. Nu kan de ikke spawne noget som helst. For nu er der ingen plads rundt om dem til at skulle spawne. Men. Hvis nu at den her blok, den her for eksempel, går ned i jorden til monsterspawneren, så vil den se, der er en plads, nu spawner jeg noget der. Så vil den spawne der og der. Så det er på den måde, jeg kan kontrollere, hvor min monsterspawner skal spawne, hvad jeg vil. Så det er ganske simpelt, ganske fint, og jeg lide det. Ja, det gør det ganske godt. Så ja, det er faktisk sådan, jeg gør det. Der er sådan en sidste ting, og det er random drops, men den er meget, meget fint. Jeg lader bare noget resume op til en dispenser op i luften, som der spawner, eller som der dropper et eller andet random ind i dispenseren, og det er det. Jeg kan droppe hvad som helst, XP, alting. Man får altid XP med min arena, det er sådan en priority, jeg har sat. Den her tingest her, hvis du har en her, den kan gå op til, hvis du siger, her der har vi, heroppe, der har vi reset. Ja. Den er selvfølgelig også altid nede af bedrock, så det er sådan. Så trykker man der, og så vil den selv, så vil du gå ned i her, og så også over til den her ledning, ind i den her, og så resetter den sådan set bare helt lortet. Så er det. Så tak fordi I så med på videoen, og hvis I vil se mere, også med mit redstone og meget mere, så sig til. By the way, ideen her med at det sandstone er altså ikke taget af den berømte YouTuber Finger Tracking. Det er egen idé, men I skal tjekke hans kanal, han laver også videoer på sandstone. Men jeg elsker bare sandstone. Hans kanalnavn er Fake and Jerky. Og hvis der er sådan andre, jeg synes, jeg skal se med Redstone, så er det enten PG5 eller CodeCrafted. Det er sådan, hvad spiller? More cute, more fun.